Hvad er der med hende? Det er sådan noget, hun gør. Jeg filmer. Like jeres side, hvis I gør noget sjovt. Hvem skriver det? Mig? Hvem skriver det? Det gør Søren. Til hvem? Mig? Jeg har lige spurgt dig om et spørgsmål, så siger, hvem skriver det? Ingen, jeg sad og spillede. Hvorfor skriver du så, jeg liker dit spørgsmål? Ja, det gør jeg. Jeg liker det der Facebook, når hvis der er Thijs, I laver noget mega sjovt. Det skal jeg nok like det. Fuck. Forstår jeg ikke. Nej, okay. Prøv lige at se. Prøv lige. Ja, okay. Vi filmer ingenting og alting. Og nu vil jeg bare lige sige det. For at få det på det rene. Der sidder en og følger mine videoer. En. Det er et et-tal, det her. Der sidder en person og ser mine videoer. Den er fint. Fordi jeg tvinger ham til det. Nej, det gør jeg ikke. Jeg skal bare lige så pænt, om han vil. Men så tænkte jeg bare, hey du der. Jeg vil gerne prøve at sige, hun spørger, hvad jeg gerne vil prøve at sige. Jeg kan ikke sige det. Fordi jeg fik en sms. Jeg har med hvad? At ham med... Det er ham, der skrev, jeg skal sige det. Hvad? Tajsovic. Hvad skrev han? Han skrev bare hej. Nej, gerne. Men ham elsker jeg. Jo. Giv mig hvad? Tror jeg på noget at se. Det er dig. Oh, nej. For altid. Dig og mig for altid. Og mit kærlige her. Og så siger vi tak til Lea for Det sangen. er min strømmobil her. Det er faktisk Amalies. Det her det er min. Det er min. Og det er også min. Au, fuck sake. Jeg elsker Thijs. Det var det, den her video skulle handle om. At jeg elsker ham. Ja, så kan man slette videoen. Så har jeg en bombemobil. Og så sætter jeg en Okay. Ej. Men jeg lover Thijs. Thijs mand. Det er sådan lidt computerquiz der. Pus min mund, mens jeg gør det. Nail har fødselsdag i dag. Ja, det er han faktisk. Det skulle da ikke ham. Jeg gættede bare. Sane. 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 Det er Sane. Sane har fødselsdag. Nu var det af i dag. Sane har fødselsdag. Pointen er, i den video her, at Ja, jeg er glad. jeg skal lige finde det. At du lugter. Den troldemand her, man ikke kan se. Han var dejlig. Den troldemand, som man ikke kan se. Han er bare dejlig. Du kan ikke se troldemanden, fordi Er den den bare har dejlig? bukser på. I lyder bukserne. Nej. Han er bare dejlig. Men mindre han ikke er nogen. Han er også der. Blev så mega sur over, at jeg tabte i FIFA, at jeg begyndte at rode op i mange sekunder. Nå, jeg troede, det var Thijs, mand. Ja. Lover. Skal jeg lige lave noget her? Det er et I, tror jeg. Jeg kan ikke finde ud af at lave I-taller. Eller hvad det hedder. I. Ej, fuck. Det er lige gået røvnummer med det her. I. Love. You. Okay, det er det U. Det er U. Jeg kan ikke finde ud af at lave U-taller. U.
Jeg har 2. Ja, nej, vi havde ikke 2. Vi havde sådan en. Elsker. Tak. Jeg begynder at græde nu. Kan jeg lige fornemme? Skynd dig lige at trykke inden du ser helt lummet.